Hai minekea vena, de første set populær videnskabelige videoer nogensinde, som blevet skabt af en person på 33 sprog. Jeg laver alle mine videoer kun ved hjælp af maskinoversættere, uden hjælp fra andre mennesker. I fremtiden vil jeg fortælle jer om min metode til at lære sprog, men nu vil jeg tale om et fascinerende gammelt mysterium. Hvor kommer træerne fra? Folk begyndte at stille dette enkle spørgsmål for tusindvis af år siden, men svaret på denne gamle gåde overraskende selv i dag. Det første og mest oplagte svar synes at være meget simpelt. Træer vokser fra frø. Hvis du ønsker at dyrke en egetræ, tager du en, sætter den i jorden, og du får et træ. Men det er ikke nok. En kæmpe som kan veje mere end 10 tons, vokser fra et lille bitte som vejer et par gram. Så hvor kommer al denne masse fra? Det ene svar er også simpelt. Sandsynligvis ude af jorden. Et træ kan ikke vandre rundt på udkig efter mad. Det kan kun få sin masse fra jorden under sig selv. Ikke sandt? I virkeligheden, nej. Vand kommer naturligvis hovedsageligt fra jorden, gennem roderne. Men hvad med selve strukturen af træet? Hvad med det meste af træets tørremasse? Selv for tusinder af år siden forstod de gamle grækere og romere, at hvis et voksende træ blot træk jorden omkring sine rødder op, ville der med tiden opstå et stort hul under det træ. Når du står under et træ, skal du bare kigge på al den massive struktur over dit hoved og forestille dig, at hele denne masse kom fra jorden under dine fødder. Det ville efterlade et hul med et volumen på flere kubikmeter. Men jorden forbliver flad, mens fra et som du har lagt i jorden, bare vokser og vokser træ. Det ser ud som om den voksende træs masse dukker op fra ingenting. Dukker op fra luften. Og ja, det er netop det fantastiske svar på gåden. Træerne får hovedbestanddelen af deres struktur fra luften. Så hvordan sker det? Gennem en proces kaldet fotosyntese. Kroppene af alle levende væsener på vores planet bygget af landemolekyler, proteiner, kulhydrater, nukleinsyrer, fedtstoffer og andre. Alle er simpelthen landekæder af kulstofatomer med vedhæftede eller indsatte atomer af ilt, nitrogen, hydrogen, fosfor og andre elementer. Men hvor kan du få kulstof til at gøre dem? Fra vores atmosfære, fra kuldioxid. Planter, alger og cyanobakterier fanger koldioxidmolekyler fra luften, plukker ilte fra dem, giver den tilbage til atmosfæren, så vi kan ånde dem, og bruger kulstofatomer til at skabe landemolekyler. For eksempel glukose, som bruges til at gøre cellulose, den vigtigste bestanddel af træ. Er det ikke fantastisk? Vand er en væske, koldioxid er en gas, de er svære og flugtige, men når de kombineres i en kompleks struktur, kan de blive mægtige træer. Og vand, som træerne får fra jorden, kommer også fra luften som vanddamp, derfor tættes og falder til jorden som regn. Og nitrogen, som er nødvendigt for at lave proteinmolekyler, tages også fra luften af bakterier, der lever nær træernes rødder i en proces, der kaldes nitrogenfiksering. Når et træ vokser, luften bliver til træet. Når træet brænder ned eller nedbrydes, kommer det meste af det tilbage til luften, og det samme gælder for alle planter. Og vi, mennesker og dyr, spiser planter og bygger vores egne kroppe fra dem, således er strukturen af vores egne kroppe også i sidste ende at bygge fra luften. Se på den blå himmel og hvide skyer på en solskinsdag, og forestil dig, at det er det, din krop for det meste er lavet af. Dine strukturelle molekyler er skabt ud fra luften, som du ser som den blå himmel. Vandet kommer fra skyerne, og sollyset giver energien. På den anden side, når vi står på en gammel kirkegård, hvor der vokser en masse træer, kan vi tro, at lægerne af den døde er under jorden. Men vi tager fejl. Calciumfosfat, det uorganiske materiale, der gør vores knogler hårde og stærke, forbliver virkelig der. Men andre komplekse strukturer, fra væv til molekyler, falder fra hinanden og reabsorberes af de planter, vi ser omkring os. Lægerne af de døde på en kirkegård er ikke i jorden under vores fødder. Nej,
Die blieben til grene oblevd på himmelen over vores hoveder. I en berømt roman af Stanislav Lem er der en planet, kaldet Solaris, beboet af et intelligent hav. Forskere der bor i en rumstation og studerer planeten for mærkelige besøgende, der ligner kendte mennesker fra jorden. Havet på Solaris skal generere disse besøgende, baseret udelukkende på de oplysninger, som det samler fra menneskers hjerner. Dette er selvfølgelig science fiction, men der eksisterer en ægte planet, der er dækket af et hav, der kan generere komplekse strukturer og plusse dem tilbage i sig selv. Og den planet er jord, havet er atmosfæren, informationen er vores DNA, og strukturerne er os alle, de levende væsener på jorden. Kulstof på vores planet cirkulerer mellem to steder. Enkle molekyler af koldioxid oplyst atmosfæren og komplekse organiske molekyler i vores kroppe. Og denne proces fortsætter hele tiden. Selv lige nu, når jeg taler til jer, ånder jeg ud det koldioxid, som kommer fra oxidation af kulstofkæder, som jeg har fået fra mad, og som blev skabt af nogle planter, måneder eller år siden. En del af kulstoffet, som jeg ånder ud lige nu, var faktisk en del af mig, af min egen krop. Strukturelle proteiner går i opløsning af forskellige årsager og bruges som brændstof af mine celler, og det skaber koldioxid. Med hvert år og hvert åndedrag fuldfører jeg den cyklus, som jeg snakker om i denne video, og vender tilbage en del af mig selv til atmosfæren. Pravigyan har sagt, at vores kroppe er kommet af jord, og til jord skal de blive, og vi kan sige, at vores kroppe er kommet fra luften og vender tilbage til luften med hvert eneste åndedrag vi tager.